Status er nok bare, at ja, altså, jeg er begyndt at varme lidt, eller opvarme lidt med holdet. Ja, små ting med bold. Selvfølgelig bliver det mere og mere, men jeg kan stadig mærke, at, at der stadig mangler en masse bevægelighed i min arm selvfølgelig. Og den stadig bliver meget, meget øm, når jeg har lavet meget. Så nok nogle af de ting, som holder mig tilbage lige i øjeblikket, før jeg kan blive helt klar. Selvfølgelig, jeg har hele tiden håbet på, at jeg kunne komme hurtigere tilbage, end hvad vi nok har forventet, måske. Men jeg synes, det er gået fint, og jeg har et eller andet sted også sat mig ind i hovedet, at det først blev en gang efter nytår. Så jeg i hvert fald ikke vil blive skuffet på den front. Så jeg synes, forløbet har forløbet, som det skulle. Det er gået rigtig godt. Jeg synes, det har været forfærdeligt. Det har været forfærdeligt at sidde søndag efter søndag og se holdet spille. Sidde inde i styrkerummet i snart 3 måneder nu. Se, når folk kommer ind med godt humør. Det har været rigtig hårdt, men omvendt så er det også vigtigt for mig at holde humøret højt. Og det er en af de ting, som jeg sådan, kan man sige, selv er herre over nu. Så det har været vigtigt for mig at holde humøret højt og være glad. Det har hjulpet mig rigtig meget. Jamen, jeg tror bare, jeg ved ikke, om jeg har brugt så mange sådan listerede redskaber. Jeg tror bare, det er en del af mig at være i godt humør og sådan nogle ting. Jeg tror kun, der har været rent faktisk en dag, hvor jeg har været rigtig, rigtig dårlig humør og spurgt om, ja, om jeg ikke bare kunne gå hjem i stedet for, fordi at, ja, det var virkelig en lortedag. Så man kan sige, en dag ud af snart 4 måneder, det synes jeg sgu ikke er så dårligt, så det er i betragtning. Jeg tror bare, det ligger til mig også at være mentalt stærk og komme med oprejst panden lige meget hvad. Så det er det, jeg har gjort. Jeg ved også godt, at når man sidder ude, så er det ikke en, der er så meget fokus på, og det har jeg også været indstillet på. Så det vidste jeg godt, at der ikke ville være så meget fokus på mig. Men jo, Thomas har været god til at komme en gang imellem lige at tage fat i mig og spørge, hvordan det gik og sådan nogle ting. Og det synes jeg også har været rigtig, rigtig rart at vide, at man ikke er glemt.